Isaac, er det Kevin? Ja, hej. Har du ringet til en sporttaxa? Yes, og jeg skal til KB-hallen. Til KB-hallen? Yes. Ja. Kevin, hvor kommer du fra? Jeg er amerikaner. Du er amerikaner? Ja. Yeah. Hvor i USA kommer du fra? Jeg er opvokset i Atlanta, men jeg er også både i Californien og North Carolina. Okay. Ja. Men hvorfor har du flyttet til Danmark? Og på grund af en kvinde. Ah, klassiker. Mhm. Hvad synes du, der var det sværeste ved at lære dansk? Den sværeste ved at lære dansk. Udtid. Grammatik var nemt nok. Ja, det er ikke så svært. Ja, men udtidelsen. Jeg har det stadig svært med noget ord og noget lyder. Jeg kan ikke rigtig høre med, forskel mellem E og E. Nej. Men jeg har lært, hvordan jeg kan udtale det. Hvordan? Så danskere kan forstå, hvad det er, jeg siger. Ja? Ja, ja. Hvordan? Og det er den forskellige del af munden, jeg bruger, så at sige E og E. Kunne du høre en forskel? Ja, det kunne jeg faktisk. Okay, godt. Jeg tænkte, at måske er det noget, du kan hjælpe mig med. Hvad vil du gerne have hjælp til? Jeg har det svært ofte med noget tal som 91. Så okay, så med den anden tal først og den første. Det giver ikke mening. Hvorfor er det andet tal, der kommer først, når jeg siger det? Det tror jeg er, fordi vi er inspireret af Tyskland. Fordi tysk sprog har haft stor indflydelse på dansk. Og i Tyskland siger man også det lille tal før det store tal. Så det var en god forklaring. Men jeg har også problemer med alle de halvtal. Så halvfjerds, er det mere? Eller de er efter 80, ikke? Halvfjerds? Nej. Nej? Hvordan er det? Jamen, der er mange, der har problemer med de der tal. 50, 60, 70, 80 og 90. Hvis man starter med 60 og 80. I gamle dage, der hed det 60'ens 20 og 80'ens 20. Og det der 60'ens 20, det betyder, at man skal gange tallet med 20. Så 60'ens 20, det er 3 gange 20. Det giver 60. Og 80'ens 20, det er 4 gange 20. Det giver 80. Det er jo nemt nok. Nå. Ja. Så kommer vi til 90'ens 20. Det vil sige 4,5 gange 20. Det giver 90. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Men altså, hvis du synes, det er svært, hvis du ikke kan finde logikken i det der med tallene, så kan du også bare lære dig som en ramse. Det er en ramse. Det er ligesom sådan et rim eller en sang. Sådan noget, som man siger, når man er barn. Mm-hmm. I Danmark, der har vi faktisk sådan en tradition, at når man skal i vandet som barn, altså hvis man tager til stranden, ikke? Så fordi at vandet er altid meget koldt i Danmark, ude ved stranden, så holder man hinanden i hænderne, og så hopper man, mens man råber 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100! Og så skal man dykke sig ned i vandet. Så den ramse må du gå hjem og øve dig på. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100! Nu vil vi være her ved KB-hallen. Værsgo. Godt. Tak fordi du kørte med sprogtaxa. Ja. Kan du have det godt? Skal du have. Held og lykke. Og ring bare igen en anden gang. Hej hej.